ikke sjovt? Jo, det var rigtig sjovt. Og vi har godt at man bor på Knækkefælden. Ja, helt bestemt. Træk over den op og smid den ud. Og jeg smider den ud og vi gjorde det jævnligt flere gange om året, hvor vi væltede med vilje og så op og stå på spydet, ikke? Og få tippet båden rundt. Ja. Nå, så vi skal vente. Ja, det er mange år siden, ikke? Men jeg vil jo gerne være med det, ikke altså. Jo, men du har bare penge til det. Ja, jeg var overrasket over, det var så nemt at få op. Altså, det er en tung træbåd. Jeg har fået ret til, det var næsten sværere. Det var næsten sværere at vælte, end at få tilbage igen. Jo, det er rigtigt, ja. Er det okay? Ja. Fik hun bedste på bedste? Fik hun fod. Er de herinde under? Ja, det er det her. Jeg ved ikke, at få den fri. Yes, må jeg bare lige hjælpe? Du tager den første. Det er så sjovt, at Inge Sølling, hun sagde. Hvis ikke jeg kan, så svømmer jeg bare hen til broen og hopper op. Nå ja, hvad så med de andre? Nå ja. Venstre ben først. Vi kigger sådan på og venstre ben ind i den der lykke. Ja. God fødselsdag. Tak for. Det var godt. Men det var jo også svært at finde armhullerne. Ja, jamen det er ikke med der. Nej, det har vi ikke. Nej, du har begge. Du har begge arme i vesten. Du kan sætte dig ned her. Kom. Okay, jeg er væk på. Så må jeg stå oven. Du svømmer op på oven. Åh ja. Ja. Ja, det er godt. Nå, det er også fordi, jeg har taget højre. Jeg er højre-venstre konfus. Ja. I må gerne slette. Ida, der kommer en åre. Ja, du svømmer mellem årene. Ja. Jeg Og holder binder den fast. ene fast her. Du binder den ene fast. Ja, jeg skyder den anden langt. Den ligger bare her. Det er virkelig dokumenteret fra 2 sider nu. Nej, det kan jeg næsten ikke gøre. Nej. Det er nok bedre herfra, fordi det er med sol. Ja. Det var sjovt, den forberedelsesting, man fik ind i på nettet. Der ligger en masse af sådan nogle kendringsøvelser, man kan gå ind og se en masse sådan. Ja, det er YouTube. Jeg finder så for os DFFR, de har også på deres hjemmeside, der har de også en autoriseret en, ikke? Ja, Det var meget sjovt, der var lavet mange steder. Bind ikke særlig mange knuder. Okay. Ikke mange knuder, fordi det skal vende. Ja. Skal forhåbentlig ikke holde sig længe. Ja. 10 kællingknuder, som Ja, man ikke kan ja. holde. Hvad for en Ja, side og vil man du kan have ikke her? trække noget med. Nej, nej. Og hvilken side vi kan kendre mod gang? Vi skal se, om vi er fri fra broen. Ja. Det er jeg. Er vi fri fra broen? Det er jeg. Så vi kommer til at løfte båden mod mig. Ja, det er sgu da svært. På den anden side, så der kan vi tage Hvor kan jeg Ja, vi kommer til at gå til den vej. Ja, mod dig. Ja, mod mig. Ja. Jeg ved ikke, hvor jeg får fast. Ja, men det betyder, at I skal tage og løfte båden op. Ja, ja. Vi træder vandet, Ja. og så prøv 1, 2, Skal vi løfte den op over Ja, vandet? du skal bare prøve at løfte den op over vandet, så vidt du kan, for så kommer der ikke så meget vand ind. Ja, okay, jeg prøver. løfte båden op. Ja. Op over vandet, så vidt I kan. Det er svært. 3. Og Fast i båden. Way! Sådan. Så skal man selvfølgelig blive ved med at holde fast. Så skal vi have en. Godt.
I ikke kommer ind. Lidt væk. Ja, så I ikke kommer i klemme, tænker jeg. Når vi er så tæt ind. Ja, du var så ikke få pludselig på den i ryggen, tænker jeg. Ja. Hun er fandme god til det der, Eva. Sådan. Jeg vil ikke se om hun er højskolen. Ved du hvad, hun er højskolen. Hun har bare så mange kræfter. Så rækker de derover, så når det ikke nu. Det er næste vand ombord. Okay, nej, næste skal ombord. Ja, skal jeg prøve? Ja, skal jeg give dig en næste? Det må du gerne. Meget gerne. Der bliver nogen der til kontra. Nej, det gør jeg ikke. Godt. Så tungt, kan der lige 3 paletter over det her. Det var det, hun ville. Okay, skal jeg sætte dig på kaffebordet? Rykke ned på etterpladsen. Ja, vi skal over. Inge. Ned på etterpladsen, Inge, tror jeg. Okay. Inge. Ja, du skal ned på sædet. Ja, det er jo ikke engang noget i forhold til, hvad Du skal ned på sædet. det er helt utroligt. Det er virkelig... Yes, nu er det. Ja. Jeg mener at sætte dig på sædet. Hvornår skulle de starte med at have fødselsdag deroppe? Klokken 16. Nå, for 18 år. Kom 16. Så Det er jo lige meget. Nå, men jeg spurgte hende bare. Ja, jeg spurgte hende i går. Så der er ikke nogen problemer jo. Jeg spurgte hende også. Nå, er hun kommet? Ja, hun gik op. Så gik hun igen, så spurgte jeg hende lige. Jeg ved